Hvad så YouTube, og velkommen til den her video. I dag der skal vi bygge ind på en server, der hedder Dancraft. Der skal vi bygge et hus og blandt andet snakke om, hvad der kommer til at ske på kanalen. Jeg har fået bedre kvalitet, men jeg har så fået skaffet noget træ. Vi skaffer lidt træ. Jeg har glemt at tage lyd på, så derfor... Wow, vi har skaffet noget træ. Men altså, jeg vil midlertidigt kun uploade Minecraft videoer. Jeg har ikke tid. Jeg har fået et Elgato Game Catcher HD til at op til FIFA med og sådan noget, så det må vi bare lige vente med, så jeg kan få det. Ellers så kan I bare se videre med på den her video, og så kan vi bare se, hvad der kommer til at ske. Denne video, den vil kun tage 5 minutter, da jeg ikke bruge 100 minutter på at lave en video. Så ja, I må bare se med og høre. Hvis der er problemer med lyd og så videre, så skal I bare sige til, så kan jeg få fikset det, ligesom jeg fikset med, jeg bruger Padicam nu, i stedet for Harborcam. Jeg fik en klage over, at det var så ringe grafik. Men jeg har så fået lavet noget E3. Det er meget godt, men lad os så se, hvad vi så får ud af det. Jeg forsøger på at få en rigtig god intro, som jeg kan sætte ind. Shit, en zombie. Men jeg så sgu også på værre, så det er lidt svært at flytte musen, da jeg ikke har en ordentlig mus. Jeg skal til at købe en i dag, så ja. Vil jeg så få bygget formaten på det. Hvordan det måske skal se ud. Ja. Jeg forsøger at få sættet min egen server op på et tidspunkt. Jeg har så forbygget. Ja, sådan. Jeg vil egentlig også gerne sige, at der er nogle andre på kanalen lige nu, men altså, den ene har flækket skærmen, den anden var sgu ikke lige, men de skulle nok komme på et tidspunkt, så glæder jeg. Så skal vi nok få optaget en del, og så skal vi i hvert fald nok spille andre spil sammen og sådan noget. Så ja, yeah. I må bare glæde jer. Fuck, jeg havde den her server. Jeg har sgu intet med. Fuck. Kan man ikke få noget ud af den? En blæksprutte. Lad os lige... jeg tror bare, jeg laver en port. Boom, boom, boom. Og no. Shit. Liv, mand. Boom, boom, boom. Okay. Så er vi snart døde. Fuck. Shit. Det skulle jeg fandme ikke have gjort. Kan jeg få noget mad? Sikkert ikke, for det er sikkert, de har sikkert ikke fået traumer alt muligt. Alt det er vigtigt, sikkert. Og det vigtige er sikkert, at de skal få fikset den her server. Men det her, det er også bare en survival server, hvor jeg vil bygge og sådan noget. Ellers så skal jeg nok spille lidt Hunger Games og Adventure Map og så videre. Og lave min egen server. Så det kan man jo kun glæde sig til. Men så ses vi jo i min næste video, og jeg håber I kunne lide, hvad I så. Jeg tager lige lidt mere. Vi laver lige en kiste.
Og ja. Så har vi 2 kister, og så lad os lige... Jeg er skide ringe til at bygge, så no hate. Nå, sådan, så lægger vi bare lidt, så lægger vi tingene ind, og så siger jeg farvel herfra, og så må I bare huske at subscribe og dele og så videre, og komme med nogle forslag til, hvad jeg kan spille på Minecraft eller nogle andre spil. Så ses vi jo bare i min næste video. Hej jo!